Så blev det tid til, at der skulle ske lidt i haven igen. Det er hvidløgene, der skal i jorden. Og du behøver slet ikke at købe sådan nogle vanvittigt dyre hvidløg, for at kunne få hvidløg i din egen have. Der kan fås sådan nogle som de 4 forskellige, der ligger her, som man kan købe i forskellige plantebutikker og noget, hvor de koster omkring 40 kroner for et hvidløg, og det er så fedende, du deler op og planter. Ellers så kan man vælge at gøre, som jeg har gjort, med dem, der ligger herover, hvor jeg har taget 4 store hvidløg, hvor fedene så er fordelt ud. De er rigtig store fede, og det er faktisk bare ligesom de lille, der ligger her, som jeg har købt, som er økologiske hvidløg fra Rema. Og det veksler lidt over, hvad sort der står på, at det er. Og så kan man vælge den anden, som også er fra en dagligvarebutik, jeg mener det er fra Netto, som også er, det er vigtigt at vælge øko, for ligesom at få noget, der kan genspires og noget. I mine øjne i hvert fald. Det er det, jeg har haft bedst succes med, og det er det, der giver de pæneste og flotteste hvidløg. Her kan man se dem fra sidste, eller fra den her sæson, som er kommet op af jorden. Og de er fine store, og med store fede, som man også kan se på nogle af dem her. Der er lidt forskel på størrelserne her, og så er der sådan nogle kæmpe store nogle. Og de ligger til, jeg mener de koster i hvert fald i Rema omkring 5 kroner for sådan et stort hvidløg der. Så man kan sige, der er økonomi til lidt mere, hvis man vælger at købe økologiske hvidløg i sin dagligvarebutik, og det fungerer så fint, som det her det jo viser. Det jeg gør, det er, at jeg laver en række, lige med om her, i mit bed. Laver rækker med, hvor jeg har 20 cm imellem rækkerne, og cirka 15 imellem hver hvidløg, for at give dem noget plads til, at de også får noget størrelse. Og så sætter jeg dem i jorden og dækker dem til. Og så er planen, at det jeg har skrabt over til siden her, som er tang, som der egentlig normalvis ligger oven på de her bede, også når der ikke er noget i dem. Det skraber jeg lige væk, og så har det lige fået lidt nyt komposteret hestegødning. Og så kommer jeg dem i jorden, og så er planen, at der skal bunddække på igen i form af tang. Så ligger det super dernede under, og du behøver ikke at vande så tit, hvilket er en kæmpe fordel, og det dækker også lidt af for ukrudt, så det er faktisk begrænset, hvad der kommer af ukrudt, når man får det dækket til med noget jorddække, enten om det er græs eller blade, eller i det her tilfælde det er tang, som jeg kører ned og henter nede på den lokale strand. Det må man gerne, og det er der faktisk nogle steder, de er rigtig glade for, at man kommer og rydder lidt i de der bunker, der ophober sig i løbet af efteråret og vinteren her med blæst og noget, hvor det lægger sig på strandene. Det var lige, jeg vil lige vise de her hvidløg her, hvordan de skal sættes, vendes, når de skal i jorden. Jeg har lavet sådan nogle forprikkede huller herhen af. Det er til at se, der er ikke så meget lys tilbage her. Når du skal sætte hvidløg, så er det vigtigt, at det er spidsen her, der vender opad. Det kan godt være, at det for nogen giver sig selv, men det tænker jeg bare er en væsentlig ting lige at fortælle. Man kan kende bunden ret nemt, hvis man er i tvivl. Det her er sådan ret tykt fed, ved at det ligesom har sådan en knold i bunden her, hvor man kan se, at de har sat sammen, hvor den ligesom har sådan en tør knold i bunden. Og hvis de så er forspiret, så er det ret nemt at se, at så vil spiren komme op her. De er sådan lige begyndt at blive en lille smule grøn i toppen, hvor spiren vil komme ud. Så på den måde kan man se det der. Og så er det sådan set bare at plumpe dem ned, og så lige sikre sig, at de vender rigtigt. Og jeg har cirka 7 cm hul, som jeg stopper dem ned i. Sådan der. Og så er det ellers bare at fortsætte derhen af. Og så dækker jeg dem til, og lægger min bunddække henover bagefter. God fornøjelse. Det var lige lidt omkring det. Husk at følge med, når der kommer noget igen på siden. Hej!